Mit mål er, at jeg skal til VM i Katar. Altså det, jeg skal med til VM, jeg vil have mulighed for på det tidspunkt, jeg skal med. Og det er ligesom med det mindset, der har været hele tiden. Jamen, det er et mål, og det er en drøm. Og hvis det hele går, som det skal, jamen, så håber jeg selvfølgelig, at man bliver udtaget. Det er noget helt andet, man kan spille fodbold. Det er noget helt andet. Men tanken og drømmen om, at man kan komme tilbage. Og jeg kan komme tilbage, for jeg har ikke... Jeg føler ikke, der er noget... Jeg for første føler jeg ikke, der er noget sket, fordi min krop har det fint. Og den er ligesom ved at være i, i fin, rigtig fin form igen. Så det er ligesom med det mål, der var. Og det er nu er vi selvfølgelig Trods alt lang tid til, så indtil da er det bare at spille fodbold og bevise, at man uh, trods alt godt kan komme op på, på samme niveau igen.